Så hvis I skal skide, så går I bare på toilet. Ja, men må jeg lige se noget? Det må du gerne. Kommer du til kaffe og kage om en time? Selvfølgelig gør jeg det. Kommer du til kampen i morgen? Ja, men det er jo kun for gamle mennesker, ligesom os. Ja, selvfølgelig. Ja, jeg skal jo have angreb. Jeg skal være sidespiller. Der kommer en zombie. Nej, det er bare min far. Nå, okay. Jeg troede lige, det var en zombie. Det ligner han også. Han er bare lige sovet. Det er derfor. Nå, ja. Hvordan går det så med jer? Hvem er jer? Ja, hvad skal vi snakke om? Den nye film! Hvad hedder den? Det ved jeg ikke. Jeg har bare hørt, der er en ny film i biffen. Hedder den Alvin og manden med den grøde hat? Jeg tror, den hedder Brudløver. Nej, den hedder Bløløver. Nej, jeg hørte, den skulle hedde... Var det det? Skulle den hedde... Ja da! Nå! Det vidste jeg ikke. Det er mig, der er hovedpersonen. Jeg prutter. Okay, den skal vi ind og se overmorgen. Desværre. Jeg skal være sammen med min far. Zombien? Ja. Ved du, hvorfor han også ligner en zombie? Fordi han lige har sovet. Nej. Fordi han er 195 år. Ja, jeg er jo 100. Okay, jeg går lige ud og lave kaffe. Ja, men du ved jo godt, det er min morfar. Min morfar, de bollede jo først, da de var 100 år. Nej, 95. Ja, kaffe. Så er det kaffe. Ja, smutter.